Nå, men prøv, uanset hvad, ikke? Så skal vi lige have sat ham ud at spille der. Den Rackling. Hvordan gør vi det? Det skal jeg nok finde ud af. Jeg synes sgu alligevel bare, vi skal lade den bedste mand vinde. Jeg gider ikke give det mafia-metode. Uffe. Der må vi bare sørge for, at han får sat sig selv ud at spille. Det er fint nok. Det skal du ikke tænke på. Det klarer jeg. Jo. Jeg skal have en toast. Ja, det lyder godt.